Bernie Bølgen buller videre med en stor sejr i Nevada, hvor han tilmed fik fat i en bredere vælgerskare end nogensinde før. Samtidig fik Biden med en anden plads i gamblerstaten luft under vingerne, og nu går han all in på at få fat i momentum i South Carolina. Velkommen til Kampen om Amerika, dit USA-magasin på 20 minutter. Mit navn det er Lars Grasborg Mathiasen. Og jeg hedder Anders Agner. Og vi skal kigge på Nevada, den store gamblerstat, hvor Bernie jo endnu en gang tog en stor sejr. Anders, det efterlader mig kun med et spørgsmål. Hvordan tror du, stemningen er i det demokratiske parti? Jamen, det kan vel nogenlunde koges ned til et enkelt ord på 5 bogstaver, nemlig ordet panik. Fordi det her var bestemt ikke demokraternes partiledelses ønskescenarie. Tværtimod, så må man sige, det faktum, at Bernie Sanders, en mand, der reelt set ikke er demokrat, men til daglig står registreret som independent, altså uafhængig senator, og som så kun er demokrat, når der er præsidentvalg, han nu pludselig har taget 2 af de første 3 sejre, og i øvrigt var meget tæt på også at gøre det i den første stat, nemlig Iowa, og ser ud til at få et fantastisk Super Tuesday her om en uges penge. Det er klart, det gør, at panikken den begynder at sprede sig, og det er spørgsmål, mange moderate demokrater stiller sig selv, både i ledelsen og i det hele taget, det er, kan man stoppe Bernie? Det er jo dybest set det, der er sagens kerne, og derfor så må man sige, at panikken den får mere og mere fat, des flere sejre han tager. Vi skal kigge på det der med, om man kan stoppe Bernie, og hvad der kommer til at ske her de næste par uger i den her udgave af Kamp om Amerika. Kammer Amerika er jo dit USA-magasin, som kommer hver uge, leveret her af kongressen.com. Du kan finde os som video både på Facebook, på YouTube og inde på Twitter. Hvis du hellere vil høre som podcast, ja, så kan du gøre det inde på Spotify, Apple eller der, hvor du hører din podcast på Apple eller Android-enheder. Hvis du gerne vil støtte det, vi laver her på kongressen.com, når vi laver de her udsendelser, så kan du gøre det inde på tier.dk. Du kan lede efter kongressen der, eller du kan selvfølgelig bare finde linket inde på kongressen.com. Giv os et valgfrit beløb hver uge, hver gang vi uploader en ny udsendelse. Eller hvis du sidder i en virksomhed og har lyst til at være partner på det her spændende projekt her, ja, så kan du gøre det ved at gå ind og kontakte os på kongressen.com. Nå, Anders, vi skal snakke om Bernies store bølge i Nevada. Det var sådan en stat, hvor man har sagt, det kan han ikke, fordi blandt andet så er der jo rigtig mange i Nevada, som er det, der hedder culinary workers, altså i den store culinary fagforening, altså for folk, der arbejder for eksempel i hotelindustrien, restauranter osv., de har en fantastisk god sundhedsforsikring igennem den her fagforening. Bernie, han kommer dog med noget, der hedder Medicare for All, som jo egentlig trumfer det. Så der har været meget snak om over i Nevada, at man fra de store fagforeninger gerne vil stoppe Bernie. Det lykkedes ikke. Det gjorde det ikke. Hvad er det, Bernie har gang i lige nu? Hvorfor er det, han har den her fantastiske bølge? Ja, man kan sige, Bernie Sanders har jo fat i venstrefløjen, og Bernie Sanders har fat i hele den her anti-establishment-følelse, som jo allerede var noget, vi så meget af ved præsidentvalget 2016, men som jo stadig er udtalt. Det er jo ikke sådan, så amerikanerne af den grund er blevet gladere for deres politikere, bare fordi der nu er gået en valgperiode tværtimod. Så man kan sige, den bølge, som Bernie Sanders han surfer på i øjeblikket, den satte han i virkeligheden allerede i gang for 4 år siden. Nu er den bare noget ny højder, så at sige, og river alt med sig på sin vej. Man kan så sige, det der er interessant at se, Bernie Sanders han vinder en klar sejr i Nevada. Han tager lige godt og vel 47% af stemmerne. Det er pænt. Det, der bare er interessant, det er, hvis man nørder en lille smule tal, og det kan vi jo godt gøre her i Kampen om Amerika, så hvis man kigger tilbage i historiebøgerne på, hvordan det gik sidste gang, Bernie han var til caucus i Nevada, der fik han også 47%, 47,5% for at være helt præcis. Det, der bare er forskellen, det var, at dengang, der endte med, at han tabte knebent, der var nemlig kun én modstander overfor ham, Hillary Clinton, som så tog 52,5%. Hvorimod den her gang, når Bernie han så snupper 47%, så er det en kæmpe sejr, fordi der er så mange moderate kandidater, som så splitter de resterende 52-53% af stemmerne. Det er Joe Biden, det er Pete Buttigieg osv. Det vil sige, at Bernie Sanders laver stort set det samme resultat, som man gjorde sidste gang, men fordi de andre er så uenige om, hvem er det egentlig, der skal være kandidaten, man samles om der, jamen så ender det med, at det bliver en kæmpe triumf, selvom resultatet stort set er procentmæssigt det samme som sidste gang.
Og lad os lige tage tallene her for en god ordens skyld, fordi at dem skal vi selvfølgelig også have med. Som Andersen siger her, Bernie Sanders fik 47,1% af stemmerne i Nevada. Joe Biden fik en anden plads med 21% af stemmerne, og Pete Buttigieg, den tidligere borgmester fra South Bend, han fik 13,7, og så kommer de ellers ned efter Warren og Steyer, og uden for nummer her, også Amy Klobuchar. Den her store splittelse hos demokraterne, at de ikke kan finde en koalition, de kan ikke finde en eller anden at samle sig om i det, man kan kalde det traditionelle demokratiske parti. Er der udsigt til, at det kan komme til at ske? Ikke lige med det samme, altså fordi efter de første to runder, henholdsvis i Iowa og New Hampshire, der begyndte man jo at snakke om, at det kunne godt være, at man skulle samles rundt om Pete Buttigieg, fordi han vandt knebent i Iowa, han blev en stærk nummer to i New Hampshire. Problemstillingen er jo så bare, at i Nevada, der viser resultatet nu en stor sejr til Bernie, som vi snakkede om før, men det viser også, at Joe Biden tager andenpladsen. Og det er klart, det pumper en lille smule i et hårdt tiltrængt energi ind i en kampagne, der virkelig ellers ikke har kørt på særlig skarpe skøjter. Og det er klart, det gør selvfølgelig, at Biden han siger, så er den der, nu kører vi, sådan, nu er vi virkelig i gear igen, og nu vinder vi på lørdag i South Carolina, og så skal alle nok se, at det, ja, måske lige havde en lidt sløv start, men nu kører bussen for fulde gardiner. Og sandheden er jo bare, at jo længere tid det tager at blive enige om, skal man enten samle som Biden, eller skal man samle som Buttigieg, eller hvem er det egentlig, jamen des flere sejre tager Bernie Sanders, og desværre bliver der stop ham. Skal vi ikke også lige prøve, fordi der er faktisk en lille krog for det her, når du snakker om, om Joe Biden, fordi vi skal lige tage fra hans tale efter Nevada, fordi der stiller han sig op i Las Vegas og holder en tale. Den er delt op i to, som man lige vil kunne høre her. Først selve, hvor han prøver at komme i gang, og så på et tidspunkt undervejs i talen, får han lidt svært ved at finde ordene, og så er der et tilråb ned fra publikum, som man lige skal lægge mærke til. Well, y'all did it for me. So many of you. You know, I tell you what, man. Well, you got it. Ja, det er selvfølgelig lidt en speciel situation, at vi har en 78-årig mand, der bliver kaldt The Comeback Kid. Referencen skal selvfølgelig findes fra 1992, hvor at Bill Clinton i New Hampshire stod og sagde, you can call me The Comeback Kid, efter at han havde tabt i Iowa, men så begyndte at vise momentum i New Hampshire. Han vandt ikke, men han var tæt på. Jeg vil sige, når Biden han, har lidt svært ved at finde ordene, da han bliver kaldt Comeback Kid her, så er det selvfølgelig dels, fordi der er et alderselement, men der er så også bare, den er ikke helt til en sammenlignelig, fordi Biden havde forventet, at han skulle ned og vinde i Nevada. Det skal vi bare lige huske på her, at det er ikke mange uger siden, at Biden han førte i Nevada. Nu bliver han nummer to, og ja, det er selvfølgelig bedre, end at blive nummer tre eller fire eller fem, eller hvad der også på nogle af de værste målingsdage var udsigter til, at han kunne være blevet. Så har han da lidt at bygge på nu. Men jeg vil stadig sige, Biden skal ud og vinde på lørdag i South Carolina. Han har altså brug for at blive nummer et. Nu bliver han så nummer to. Det er fint. Det er ikke så godt, som det kunne have været, men det er dog acceptabelt. Men hvis ikke han vinder på lørdag i South Carolina, altså så bliver det godt nok svært at se for sig, hvordan han med seriøsiteten i behold skal få folk til at tro på det her frem mod Super Tuesday og i det hele taget. Men nu bliver han nummer to, og det er han selvfølgelig glad for. Ved du, om du også er glad for det her? Det er Bernie. Fordi en Joe Biden, som havde lavet endnu et dårligt resultat i Nevada, havde været sværere at kunne sådan samles rundt om, hvorimod man måske havde sagt, hvis det nu var Buttigieg, der var blevet nummer to, så havde man begyndt at sige, prøv at se Joe. Blev nødt til at gå med ham. Det var fint, at vi var glade for din tid som vicepræsident, vi er nødt til at gå med ham. Nu er det så en med, at Biden tager andenpladsen, og så tænker han, der kan I bare se, så kører vi. Og det kan godt komme til at tage lang tid, det her, altså før det her det er overstået. Det kan godt komme til at tage noget tid i det første omgang, før at man bliver enige om, hvem er de moderate, man skal samles om i første omgang. Og når den tid kommer, og den er ikke lige om hjørnet den tid, jamen så skal der ikke meget fantasi til at forestille sig, at Sanders, han er løbet fra de andre, fordi han har styr på sin butik, han har styr på sin fløj, han har styr på sin fortælling. Han ved godt, hvad der skal ske. Han har sagt de samme ting i 40 år, så han behøver ikke skulle revidere noget som helst. Og
han har også målingerne med sig. Han ser ud til at få en rigtig, rigtig fin Super Tuesday modsat de andre. Det minder jo utrolig meget, og det har vi også talt om tidligere, om hvad der skete i 2016 for republikanerne. De kunne heller ikke finde den kandidat, der skulle være den hvide hest, eller hvad man nu kan kalde det, den hvide ridder, der skulle komme ind og udfordre Trump. Men så prøv lige at forklare os alle sammen, hvad betyder det egentlig for demokraterne, at de ikke kan finde den her koalition? Hvad betyder det for dem, at de skal måske strides helt hen til konventet med Sanders og med hinanden og finde ud af, hvem er det egentlig af os, der skal være modstanderen til Trump? Det betyder, at når den tid så kommer, hvor man rent faktisk skal ind i arenaen mod Trump efter sommerferien, jamen så står man jo svækket, man står forslået, og man står med et parti, som absolut ikke er i topform over for en modstander, som til gengæld kommer med sine kanoner latte, med masser af penge på lommen, og i øvrigt med et parti, der fuldstændig er i hans hulehånd. Så det svækker deres samlede sejrsmuligheder ganske gevaldigt, det der foregår i øjeblikket. Der er også noget med penge. Jamen, altså, man skal så fundraise i den samme brønd, og man kan jo ikke alle sammen fiske store penge op af den. Jo, men Lars, du kan jo ligesom mig huske, for da vi dækkede 2016-valgkampen, og det der jo skete dengang, var jo, at det kørte helt hen til partikonventet i Philadelphia, var det dengang, før demokraterne blev enige om at nominere Hillary Clinton. Og alligevel, selvom Bernie Sanders han stillede sig op i arenaen og sagde, okay, kære venner, vi kæmpede den gode kamp, men nu skal vi altså med hende her, sådan så vi i fællesskab kan besejre Donald Trump. Samme dag om tirsdagen, hvor at Hillary Clinton formelt set var blevet nomineret som demokraternes præsidentkandidat, der besatte Bernie Sanders tilhængerne pressecenteret, og hver eneste dag, der var konvent, jamen der var der store demonstrationer nede i centrum af Philadelphia imod DNC, altså imod den demokratiske partiledelse, imod Clinton og i det hele taget Bernie-tilhængerne, der ventilerede deres utilfredshed over, hvad der foregik. Og den her bølge, som man kaldte Bernie og Bust, altså dem, som sagde, vi kan simpelthen ikke gå med Sanders, eller vi kan kun gå med Sanders, vi kan simpelthen ikke gå med Clinton, jamen det betød ret meget, også i forhold til de samlede muligheder for at slå Trump. Og mange af de folk, der skulle have stemt Clinton, endte jo med at stemme Jill Stein i stedet for. Også i nogle af de stater, som blev ret afgørende for udfaldet i det samlede valg. Så det er et problem, det her. Og vi har set det før, og historien lader til at gentage sig et stykke af vejen. Spørgsmålet er så bare, om det fælles ønske, der dog må være hos demokraterne om at komme af med Donald Trump, alligevel er så stort, så de gør op med den her mentalitet, som de jo ellers har, det der med, man plejer at sige, at Republicans fall in line, Democrats fall in love. Spørgsmålet er, om demokraterne den her gang kan tilsidesætte nogle af de her meget stærke kærlighedsfølelser, de normalt føler, de skal have rundt om en kandidat for at kunne stemme på vedkommende, om det kan blive tilsidesat, fordi det havde de nære til Donald Trump er så dybt følelse, at de alligevel vil gå hen og stemme, selvom de måske egentlig ikke bryder sig så meget om ideen om Bernie Sanders, at de så tænker, alt er bedre end Donald Trump. Der er juraen jo stadig ude, men det er en meget, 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 meget bøvlet affære, og det gavner kun én, det der foregår i øjeblikket, det er Donald Trump. Vi skal kigge frem mod South Carolina, som er den næste delstat der her på lørdag, hvor de skal stemme. Nu ser det ud som om, at Joe Biden har en lille smule momentum der. Dog ikke et stort forspring ned til Joe Biden i tændende stund. Men hvorfor... til Bernie Sanders. Den delstat er, som man siger på engelsk, crucial. Den er fuldstændig afgørende for, om Joe Biden han har en kinemands chance for at gøre det indtryk i det her valg. Hvorfor? Jamen, fordi at den her stat er den første stat af de fire, der så har været på det tidspunkt, hvor der bor mange sorte vælgere. Altså, der bor mange latino-vælgere i Nevada. Og det er selvfølgelig vigtigt, at man som demokrat kan appellere til det vælgersegment. De første to stater er hovedsageligt hvide, både Iowa og New Hampshire. Men i South Carolina, der bor mange sorte. Mange sorte vælgere. Og det er vigtigt, fordi det er også afgørende i forhold til det samlede resultat til november. Altså, kan man vinde præsidentvalg, så er det blandt andet, fordi man har været dygtig til som kandidat at mobilisere de sorte vælgere. Og Joe Biden har jo hele tiden slået på, at det kan han. Han kan altså virkelig mobilisere, han kan appellere til de sorte vælgere. Og det er klart, det skal han jo vise, og det gør han altså kun ved at vinde. Lige nu, som du siger, der ser det faktisk ud til, at det lykkes for ham. Målingerne er med ham,
Men hans føring er godt nok snævret noget ind, og han har Sanders i baghjulet. Og det er jo ikke fordi, Bernie Sanders kan jo fint leve med at tage en anden plads, eller for den sags skyld også en tredje plads. Han vil nok helst blive nummer to, hvis det skal være i South Carolina. Men så længe det ikke er fuldstændig pinligt for ham, det der sker, så længe han kommer derfra med pænt resultat og nogle delegerede, og så frem mod Super Tuesday kan sige, jamen prøv at, jeg er ikke blevet mindre end nummer to indtil videre, jeg har styr på sagerne, altså så ligner det altså også, at Bernie han får en stærk, stærk tirsdag den 3. marts. Så South Carolina er selvfølgelig vigtig, og man kan sige, vinder Biden, så bliver han i hvert fald endnu sværere at have med at gøre for en mand som Pete Buttigieg, som måske ellers håbede, at han var begyndt at kunne appellere til Biden og sige, hey, det vigtigste er vel trods alt, at det er den politik, vi kan enes om, der bliver repræsenteret. Det bliver noget sværere, hvis Biden han pludselig tænker, hey, vent lige, elsker de mig lidt alligevel, kan det lade sig gøre det her? Og hvem ved, hvad han så kan bruge det til? Altså lige nu, må man sige, Super Tuesday-målingerne taler ikke til Joe Bidens fordel. Altså, de taler kun til en mands fordel, og det er Bernie Sanders. Altså, Sanders står til at få en klar sejr i Californien, som er den største stat, der er på valg til Super Tuesday. Han ligger også i nogle af de allernyeste målinger til at vinde i Texas. Han fører i stort set alle staterne, altså North Carolina og så videre, står til, at det går til Bernie Sanders. Så det er klart. Altså, man kan sige, så Super Tuesday er vigtig i det hele taget. Du kan ikke overleve et dårligt Super Tuesday. Det, der bare kan blive den lidt spøjse virkelighed, vi kan vågne op til, når det her Super Tuesday er overstået, jamen det kan være, at Sanders igen har taget de fleste stik, og at de moderate stadigvæk skramler lidt rundt. Så kan det være, at Biden har fået en enkelt sejr, det kan være, at Buttigieg har fået en enkelt sejr, så kan det være, at nogle af dem har fået stærke andenpladser. Så er de skramlet lidt delegeret til sig begge to, og eventuelt har både Warren og Klobuchar gjort det samme. Og så kan de ikke rigtig blive enige om, hvem af os er det stadig, det skal være. Og så står Sanders og tænker, jamen fedt, så kører jeg det bare videre, og så bliver det endnu sværere at stoppe ham. Så set ud fra et moderat demokratisk perspektiv, så ville det klogeste, de kunne gøre, det var at samles meget hurtigt, hvis ikke Sanders han skal ræse fra dem. Det er der bare ikke noget, der tyder på, at de gør. Nej, og den store dag, som du blev ved med at nævne her, er jo Super Tuesday den 3. marts, hvor at en stor portion af delstater, 13 styk, går til valg, og blandt andet nogen, hvor der er rigtig, rigtig mange delegerede. Texas, der er Alabama, der er, hvad hedder det, Virginia, siger, Virginia, der er North Carolina, og selvfølgelig Californien. Det er nogle store klumper, vi får der, og nogle ret vigtige stater for rigtig mange af dem her. Hvis du skulle lige den aften sidde og holde øje med nogle delstater for at give det her videre til vores brugere, hvis man skulle sortere nogle af dem fra og sige, jeg kunne godt tænke mig lige at holde øje med dem her, bare fordi de er ret overgørende. Hvilke stater vil du så kigge på? Altså, det er jo klart, at man skal holde øje med Californien, også fordi det er nyt, at Californien er en del af Super Tuesday. Den plejer at ligge meget senere. Så det er selvfølgelig spændende. Så vil jeg sige, det er jo også spændende at se, hvad der sker nede i Texas. Altså, det er jo den anden af de to store den aften. Hvordan går det dernede? Bliver det en Bernie Sanders-sejr, eller hvordan går det? Så synes jeg også måske, det er værd at holde øje med, hvad der sker i henholdsvis North Carolina og Virginia. Ikke mindst også i forhold til valgdeltagelse. Det er noget af det, der er spændende at se også. Og så er det spændende at se efterhånden også, når man kan dykke ordentligt ned i tallene. Hvem er det så? Så frem der sker en mobilisering. Hvem er det, som man mobiliserer? Er det for eksempel mange af de her vælgere ude i forstederne, som man har snakket så meget om? Er det de sorte? Er det latinoerne? Er det de kvindelige vælgere? Er det de unge? Hvem er det egentlig? Hvad er det for vælgergrupper, man får mobiliseret? Det er noget af det, man skal holde øje med. Det er klart, netop fordi Californien er så stor en stat, spiller så stor en rolle, altså, så skal man selvfølgelig holde rigtig godt øje med, hvad der sker den aften. Og lige nu må man sige, målingerne taler for en Bernie Sanders sejr. Spørgsmålet er, hvor stor den bliver, og hvor eftertrykkelig han får sat skabet på plads ude på vestkysten. Vi kommer til at kigge i alt det, når vi mødes igen her i Kamp om Amerika i næste uge. Det er der, hvor vi vender tilbage og kigger på den store Super Tuesday-afgørelse. Kamp om Amerika er slut for nu, men husk, at hvis du har lyst til at støtte os, så gør det endelig inde på tier.dk. Der kan du finde os der og give os et valgfrit beløb, hver gang vi uploader en episode. Og man kan selvfølgelig også finde os på alle de platforme, hvor vi altid udkommer. Vi er tilbage igen næste uge. Tak for nu og på gensyn.